Andy Langvad i Cage Fight Live her med Morten Lumberjack Djurså Jensen. Hej Morten. Fortæl os lidt om, hvordan du synes, din stil matcher op mod Russell Smith. Jamen, det jeg har set med ham indtil videre, det er en hel masse meget fremad, meget hurtigt. Han er mega lige på, så det glæder mig. Han ved stående. Han vil gerne ind og bang, så det bliver skægt. Han har en lidt sjov baggrund med rugby og boksning. Er det noget, du egentlig har tænkt over? Nej, jeg ved, rugbyerne, de plejer at være nogle hårde hunde. Altså, rugby er jo ikke ret meget andet end teambaseret brydning. Så jeg tror, han er en hård hund. Så han skal nok, det bliver en spændende kamp. Jeg tror, der kommer til at blive svinget lidt. Du ser ikke kampen gå på jorden, fordi efter hvad jeg ved, så sprawler han ret godt, og han er godt scramble også på jorden. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen af os, jeg vil helst min stil er også stående, så jeg tror ikke, det er noget, der kommer til at gå på jorden. Altså, det kan da godt ske, men jeg tvivler. Dit clinch er jo ret godt. Hans clinch er også ret godt. Kunne du forestille dig, at kampen den kunne finde på at gå i clinch på et tidspunkt? Ja, jeg tror en meget aktiv clinch. Der bliver nok ikke... Jeg håber ikke, der bliver så meget holden. Klammeren til hinanden, det skal helst være publikumsvenligt, jo. Her til sidst, Morten. Hvordan ender kampen? Submission eller knockout? Jeg håber på en knockout. Selvfølgelig.